Hej og velkommen til, Hanne Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video, der skal jeg unboxe den nye ROX 12.0 fra Sigma. Det er en helt ny cykelcomputer, som vi netop har modtaget, med en kæmpe skærm, som vi kender det fra Garmin. Den har naturligvis GPS, navigation, så har den helt klassiske cykelcomputerfunktioner, så har den også interaktion med Strava og forskellige andre tjenester. Så har den også Wi-Fi, så den trådløst kan uploade dine aktiviteter, og derudover så understøtter den naturligvis også ANC Plus og Bluetooth, så du kan få tilsluttet alle dine sensorer. Men lad os prøve at pakke den op og se, hvad der gemmer sig i kassen. Først, man lige møder, er en ganske nydelig emballage her, som man så slider åben her. Og i emballagen finder man selvfølgelig selve cykelcomputeren. En forholdsvis stor enhed, udført i noget ret lækkert plastmateriale. Skærmen går ikke hele vejen ud til kanten, som I måske kan fornemme her, men har stadigvæk en fornuftig skærm og nogle fysiske knapper hernede i bunden. Så har den et par knapper på siden også. Så har den det her quarter turn mount, som vi egentlig kender det fra Garmin også bagpå, til montering på en holder. Har der også en enkelt knap på modsatte side. Vi kan lige prøve og se, om vi kan få liv i den, mens vi lige pakker resten op. Så er der også et par manualer her, information omkring noget gratis software. Den bruger manual på flere sprog her. Så er der en pakke her med noget tilbehør. Så lige prøve at kigge, hvad der gemmer sig i den. Det afhænger selvfølgelig af, hvilken version man vælger. Det her, det er den, der hedder et sportsæt, og du kan faktisk se her på selve emballagen, at der er en kadencesensor, der er et pulsbælte, der er mount, der er en holder, og så er der micro-USB-kabel til opladning. Derudover selvfølgelig selve enheden. Men den findes i flere forskellige bundle-udgaver, alt efter hvad man skal bruge computeren til. Så, lad os prøve at se. Der er et bælte, pulsbælte her. Bluetooth, som man kender det fra Garmin også. Så er der en holder her. Og der kan monteres kamera på faktisk også. Det er nok til. Det er til den her, så du kan bruge den til et actionkamera i stedet for. Så er der en GoPro adapter til. Det her, det er et outfront mount. Så er der de her klassiske holder også, som egentlig også kender det fra Garmin med nogle strips, så du kan nemt sætte det omkring styret. Så er der en kadencesensor, som du monterer på cyklen. Og der er en magnet til kadencesensoren her. Det er jo sådan set selve tilbehør. Så der er egentlig, hvad du skal bruge for at komme i gang. Der er en holder, der er et pulsbælte, der er en kadencemåler. Og mere behøves man egentlig ikke. Og så kan man altid tilkøbe flere adapter eller sensorer. Lad os prøve at se her. Det var selve opsætningen her. Og det første, man lige bemærker, det er, at touchscreen, den kører sindssygt godt. Det er faktisk, som man kender det fra en smartphone. Og så er det egentlig bare at lave din opsætning her. Prøv lige at lave en hurtig opsætning her. Man skal læse det hele her. Whoopsi. Ned i bunden. Så er den faktisk i gang. Ret hurtig opsætning. Og så her til en start, så får man faktisk lige sådan en smart skærm her, hvor man lige får at vide, hvad er det egentlig for nogle knapper, du skal bruge for at betjene, og hvad er det, de gør. Det er altså noget, som konkurrenterne godt kunne lære det af. Så får man lidt omkring, hvordan man tilgår de forskellige modes, og hvordan enheden egentlig betjenes. Også en super hurtig gennemgang lige af, hvordan er det egentlig, den fungerer, den her. Og så er vi faktisk klar. Jeg vil ikke gå mere i detaljen her. Jeg skal først lige have lov at rode lidt med enheden og teste den i praksis. Så kommer der naturligvis en anmeldelse på cykelstart.dk. Tusind tak, fordi I så med.